1 kubansk dollar. Pesos konvertibel. Det kæmpe hav derude, du. Det er 28 grader varmt. Så er der ikke engang en løb. Og på bare hun sidder bare og nyder det der. Med hals og klæde på, fordi at vinden er kølig og gør mig ondt. Sidder man i 33 grader, og vinden den er kølig. Skål på det, du. Ja, bag os er der en lille tange, der går 10 km ud, som hedder Valvano. Og der ligger vand på den anden side her, mindre end en kilometer herfra. Og så køres der i krigen. Der var et mega lyn derude, mand. Jeg ved ikke, om jeg fik det med. Det er svært at være kameramand her, fordi det lyner til højre, det lyner til venstre, og det lyner over det hele. Og solen den er ved at gå ned, og det er forrygende sceneri. Og jeg forsøger at holde horisonten lige, men det er svært. Ja, det tror jeg, fordi jeg lader den bare køre. Høj, der var der lidt i kanten der. Så gengæld får jeg helt lortet, mand. Solnedgang og lyn uden brag. Men dernede, der lyner skyerne hele tiden, der bliver levende. Og så er stjernerne gået op. Derude pudser det ned. Og bag mig, hvor jeg står nu, der lyner det også. Og det er stadigvæk pishamrende varmt, mand. Nej, de blæser lige ind på skærmen. Jeg kan lave 10 minutter. Jeg er zoomet ind nu. Det er altså ikke lynende, der er selv ild i noget. Det der, det er solen, der er ved at gå ned. ¿Qué pasó con la cancha? Porque mañana te la llevo 2 horas, Gran balazo. Så et lille bitte, der var det.
vanvittigt at sidde nede på stranden. Men Kom med. kom der lige ind på tværs. Sæt ordentligt. Ja, Og det er ikke i nærheden af os, ikke? hvad så også bare? Er det fedt, eller er det fedt? Ja, det er fuldstændig forrigt. Jeg ved ikke, om det kom med, men det lynede med, du sagde. Det glimtede bag dig. De frente, orgulloso la